Mit navn er Charlotte Denergaard, og jeg har udviklet balletfitness, som er et træningskoncept, der tager det bedste fra fitness og det bedste fra ballet. Ved balletfitness online hjemmetræning skal vi have gjort dig klar til at komme i gang med at træne derhjemme, for det er jo det, det hele handler om selvfølgelig. Og her står jeg faktisk i min egen dagligstue, og der har jeg gjort det, som du skal gøre, hvis du vil i gang med hjemmetræning. Og jeg vil tage dig igennem de ting, du har brug for, og hvordan du håndterer det. Du skal bruge tre ting for at komme i gang. For det første skal du bruge en barre. Når vi træner ved barren, så kan vi arbejde isoleret med et ben ad gangen, uden at stå og vakle. Og jeg kan koncentrere mig, samtidig med at jeg øver mig i at holde balancen. Så derfor er det vigtigt, at du har noget at holde i. Vi holder både med én hånd, og vi holder også til nogle øvelser med to hænder på barren. Det vil du kunne se på hjemmetræningsvideoerne. Nummer to ting, du skal bruge, det er et glat underlag. Her har jeg faktisk et skrivebordsunderlag. Jeg har sat nogle krydser på og nogle vinkler for at hjælpe med at huske de forskellige retninger, som vi bruger meget i ballettræning. Det kan også hjælpe med at for eksempel holde positionen i for eksempel første position, hvor hælene mødes, og vi står med fødderne i et stort V. Nummer tre ting, du skal bruge, det er en enhed, som du kan afspille de online videoer på. Den skal du have foran dig, fordi det er vigtigt, når du træner, at du hele tiden kigger på mig og gør de samme bevægelser, som jeg gør. Så du hele tiden har din front, og der ser du så enten på en enhed, eller hvis du nu har en tv-skærm, du kan stå foran, så er det jo endnu bedre, fordi så får du blæst det op i en meget større størrelse. Du skal have det op i øjenhøjde, eller i hvert fald deromkring, så du ikke skal stå og kigge ned, men kan kigge lige ud, når du følger mine bevægelser på skærmen. Her har jeg simpelthen bare stillet nogle kasser oven på hinanden. Det er fuldstændig ligegyldigt, bare det fungerer og selvfølgelig er stabilt. Når du kommer i gang med træningen og starter videoerne, så vil du se på enheden, at jeg står med ryggen til dig, når vi træner. Og det er simpelthen for, at det bliver nemmere for dig at følge mine bevægelser præcist. Hvis jeg står med front mod dig, altså med ansigtet til dig, så når jeg tager højre arm op, skulle du så tage højre arm op også, så ville det jo være modsat. Hvis jeg drejede kroppen til den ene side, skulle du så følge eller spejle. Her behøver du ikke at bekymre dig om det. Du skal bare gøre nøjagtigt det, du ser, at kopiere de ting, jeg laver. Hvis du kigger på skærmen, så vil du kunne se på din venstre side i skærmen nu, at der er et billede af mig her, hvor jeg står med ryggen til. Det er det, du vil møde på dit træningsprogram, og det er bare det, du skal følge. Og selvfølgelig er musikken og det hele med. Jeg har gjort det med hensyn til musikken, at jeg har koblet en højtaler på min enhed, fordi det bliver altså meget bedre, når du hører musikken med en god lyd. Fordi i musikken, der ligger alle bevægelserne. Musikken er det, der bærer det hele igennem. Når vi er færdige med grundprogrammet, som vi altid gør med begge hænder i stangen, og det foregår op og ned, så skal vi til variationerne, og der vender jeg stangen om, for der skal jeg have én hånd i stangen. Jeg bliver ved med at kigge den vej, jeg bliver ved med at lade min enhed pege den vej, men jeg vender simpelthen stangen om, og det gør jeg sådan her. Sådan står det lige foran min enhed. Den vejer cirka 12 kilo, så det er jo også en øvelse i sig selv at vende den rundt, kan man sige. Så trækker jeg lige underlaget ud til siden, og så er jeg faktisk klar til at gå videre til de øvelser, hvor jeg skal tage en hånd i stangen. Jeg kigger stadigvæk på videoen, og jeg gør det samme, som der sker på videoen. Et ben ad gangen, hvad der nu er, der bliver vist.
Når jeg er færdig med det ben, skal jeg selvfølgelig have det andet ben. Over på den anden side, hiver underlaget igen. Kigger I stadigvæk på videoen, og gør nøjagtigt det samme, følger mig på videoen med det andet ben. Jeg viser selvfølgelig øvelserne både til højre og venstre, så du følger bare det på videoerne. Til slut, hvis du vil have springøvelserne med, så vender vi igen front mod stangen. Og det gør vi bare, som vi plejer, sådan her. Sådan. Underlaget i plads. Og så er vi klar til at springe, og det er jo det, der giver konditionen. Og vi springer, eller hvad det nu er, vi gør. Enkelt går til. Du skal have noget plads i din stue. Du skal have tre ting. Noget at holde i, en balletfitnessbar. Du kan selvfølgelig også bruge en højrykket stol. Eller noget, det skal helst være noget, der er i albuehøjde. Du skal bruge et glat underlag. Sokker på eller andet, der kan glide på underlaget. Og du skal bruge en enhed, der kan afspille mit online balletfitnessprogram. Og til sidst i videoen her får du et link til, hvor du kan købe mit online program. Jeg ønsker dig rigtig god fornøjelse med træningen. Hvis du har nogle spørgsmål, så er du meget velkommen til at skrive til mig på charlotte@a.dk.